Hej og velkommen til video. I dag så skal vi spille Fortnite, men det er ikke hvilken som helst Fortnite, vi skal spille. Vi skal faktisk spille noget Fortnite version. Og det Fortnite skal vi så bruge en, det skal vi så bruge en til, der hedder Laurits. Hallo. Skal vi spille Fortnite eller hvad? Eller jeg blukker dig. Han er lidt skør, ikke? Så kommer vi til ham her. Han hedder Nico. Ej, hvor god vokker. Ja, han er også lidt skør. Han er også lidt skør. Men så kommer vi lige i gang med dagens projekt. I dag er der lidt underholdning. Men vi starter lige med noget Fortnite. Ja, tak. Ja, det er Laurits hoved, og vi kigger lige ned i hans øreregn. Ja! Ja, bum, bam! Og hvad har du valgt at skænde? Og ja, jeg er noob til Fortnite. Ej, jeg er kun et tag 88. Åh, det er sgu meget. Må vi se, hvad meget? Må vi se, hvad det får næste gang, vi tager? Får sådan en... har du fået det der skin, man får i tier 85? Hvad sådan det der dameskin? Nej, det er sådan et mand med sådan en hætte på. Det tager jeg 71 skinner. Det har jeg. Nå, okay. Jeg kan både lide det her pigeskin. Og så kommer vi om fra. Ja, jeg har købt det der, mand. Ej, hvor er det vigtigt. Ej, du skal ikke se mit hår, mand. Matchpoint. Nej, men det gør jeg ikke. Jeg tapper over på det. Hej. Jeg ser, at hun spiller Fortnite. Et game, Laurit. Ja, ja. Skal du så spille, eller hvad? Det kommer vi ind og sige på, ikke? Hvor skal vi spille? Og så er det mig, der okay, vi har channel. Laurit, han skal lande i pladsen i den her. Ja, okay. Og du må ikke samle pistols op. Åh, så gider jeg ikke. Som deagle og sådan noget. Nej, jeg skal have deagle. Altså, den er jo drømme. Okay, fint. Du må ikke tage rifle, og du må ikke tage... Ja, du må ikke tage... Det er fint nok med mig. Så længe jeg kan få deagle, så er jeg ligeglad. Du må ikke få rifle. Du må ikke tage... hvad nu det hedder? Skarv, okay? Åh, det må jeg gerne tage. Okay, fint. Men du må ikke... Men du må... Wow. Men du må... Du må ikke... Yay, kom med mig. Nej, må godt sige... Nej, jeg siger til... Du må ikke komme med, okay? Eller jo, det er fint nok, det er fint nok. Lå, jo, i Golden og Epic, der må jeg godt, ikke? Du må godt til comeback. Jeg må jeg godt til Golden og Epic på comeback. Jo, det må jeg. Sakula! Men hvis du har en normal pump i hånden, så må du ikke tage den. Hvis du har en normal pump i hånden. Er det fint? Næh. Hvad finder han i starten? Han finder autosniper. Den er lort. Hvad har du af loot? Woo! Åh, det er noget ikke så godt loot, hva'? Laurits? Hold din bytte. Men det er jo også kun lige noget starter-loot, mand. Og det kan godt være, Laurits, han har nogle gode settings, ikke, Laurits? Nej, jeg har en lorte settings, men jeg kan godt finde ud af at spille med dem. Hvorfor har du så ikke en settings, hvis du ikke kan bruge dem? Den der, jeg kan godt den der går lidt dårligt, er den ikke? Det er den nye. Jo, den er dårlig, men hvorfor jeg tager den. Hvorfor tager du den i stedet for en, hvad nu det hedder, tag? Jeg ved det ikke. Jeg gør lige sådan her. Wow! Sig så mig! Vi er gode til Fortnite. Så Luca. Vi er Luca, gode så synger han lige en sang. Night. Vi er gode til Fortnite. Ja. Vi er gode til Fortnite. Vi er gode til Fortnite. Ja. Hvor er det nu? Ja! Yeah. Vi skal ind på Laurits igen, og så synger vi så, vi spiller Fortnite. Nej. Vi spiller motherfucking Fortnite. Nej, vi spiller all day, all night. Det er slet ikke for sjovt, for det er for live. Ej, vent det her, den er kommet tilbage. Ej, hvor lort. Har den ikke helt... Nej, den har ikke helt tilbage der. Den er kommet tilbage. Ej, hvor lort. Vi spiller Digga. Woo, Digga, woo. Der er en kiste. Den har jeg taget. Det var derfor, han fik digget. Vi spiller digger. Det er en rigtig... Hvor mange personer er der tilbage? Jeg føler bare, der er en voldtægt på mig. 56. 49. Okay, 47 personer. Hvor var personen, der skød efter mig, mand? Åh, oh my god, jeg havde det.
Vi spiller Fortnite og leger et Fortnite. Vi spiller Fortnite. Yeah, yeah, yeah. Sing med. Vi spiller Fortnite. Vi spiller Fortnite. Vi spiller Fortnite. Vi spiller Fortnite. Åh, one, hvor mange kills? Et kill, one kill, det er så lidt sad. Vi fik et kills. Vi fik et kill. Vi fik et kills. Vi fik et kill. Du ved godt, det hedder kill, et kill. Han tager også kills, og så skal jeg kill, og så sagde han kills. Men det er fint nok. Alle køber er lige gode til dansk nu. Nej, han ved ikke. Han er ikke god til engelsk. Han er ikke så god til engelsk, vel, Lucky? Nej, det er jo ikke, så det kan være lige meget. Jeg tror ikke, han er dog. Men Laus, du skulle høre til Spider, ikke? Hun sagde, hvad du det hedder. Der er en flue. Der er en flue, der kan flue. Der er en flue, der kan flue. Hvor gammel var hun? 10. Ej, det burde hun godt kunne men sige. Men hun skulle sige, der er en flue, der ikke kan flyve. Og en, jeg troede, der gik i tredje, hun gik bare i anden. Ej, hvor er det pinligt, Adrian. Ja, ikke? Og hun hedder mig, og hendes storebror hedder mig selv. Hun hedder mig, han hedder mig selv. Altså, P.S., der er ikke nogen i klassen. Vi spiller Fortnite. Vi spiller Fortnite. Maria, min storebror hedder mig selv. Yeah! Vi spiller Fortnite. Kan du godt være sød og stoppe? Du synger den ikke ordentligt, så kan du godt stoppe. Kan du så ikke stoppe? Det er lige meget. Bare lad stoppe at synge, okay? Han synes ikke, det er sødt. Det lyder ikke så godt. 33 ture. 1 kv. Ja, vi tager dig bare med den her. Stående. Hele verden. Vi fik et kæv. Vi har et kæv. Yeah! Ej, oh my god, jeg har fået 2 bygler. Jeg gider ikke at have den lige nu. Vi har en sniper, og jeg vil ikke rigtig bytte nu med den der. Tør. Sådan lidt. Hvad skal jeg tage? Eller sådan lidt. Det kan jeg svære på en gang, Valor. Vi spiller Fortnite! Jeg har den eneste gode ting, det jeg har, det den her. Altså, jeg kunne, ellers kunne jeg godt have meget bedre den. Okay, skal hun lige komme til ham? Du kunne godt have gode. Vi spiller Fortnite. Det er det, jeg siger. Jeg kunne sagtens være bedre. Vi spiller Fortnite. Ja, du kan stoppe det. Men skriv ned i kommentaren. Hvor mange wins vi har i solo. Og det vil vi rigtig gerne vide. Så vi ser om dem, der følger med på kanalen i Pros eller ej. Ej, måske kommer min trul med i videoen. Jeg tror lige. Ja. Men det er lige meget. Så kommer Lille måske med i videoen. Hvad tror I? Vi spiller Fortnite. Hvad synes I om den her hejke? Stop nu, Kjell. Vil du gerne være så og holde bytte? Han bruger bare min moden bare til det. Ja. Han er lidt... Men hvad synes I om den her hejke? Skriv i kommentaren. Nu er der 2 ting, I skal skrive ned i kommentaren. Og det er jo bare bedre. Vi snakker bare nu. Jeg. Vi er det til... Vi spiller Fortnite. At vi skal snart, at vi skal spille mere Fortnite. Vi skal spille Fortnite. Vi spiller Fortnite. Smart burger. Vi kan ikke tage på en dum burger. Skriv ned i kommentaren, hvad synes I om, at Pumper kommer tilbage, fordi den var jo blevet fjernet fra Fortnite. Hvad synes I? Jeg synes, det er godt. Men så er det godt, at Comeback også er kommet, fordi så er der endnu en pump i går. Hvad synes I om den nye pump? Skriv lige i kommentarer, jeg synes, den er voldskrald. Også mig. Det er den der pump, der ser, som Laurits lige har i videoen i starten. Ikke, Laurits? Ja. Laurits, du må godt lide, vi kan ikke se på kampen, vi kan ikke se. Jamen, altså, jeg ser en hernede, mand. Skal vi nakke ham, mand? Ja, nakke ham, Laurits. Vi vil have nu et kill, ikke, Laurits? Vi er gået efter kills. Fik du ham? Nej, han fik mig til gengæld.
plus minus, ikke? Og det går bare efter mig. Men jeg kan slet ikke se ham sådan en. 95 HP. Pusher ham. Det ser ikke rigtig ud til, at det pusher ham. Wait, I said, you said you love me, I said crazy. Woohoo, we fake to kill. We fake to kill. Vi skal til kills. Kills. Vi har to kills. Vi har to kills. Okay, nu kan jeg tage nu. Hvor er det easy det her, man. Gun. Og I tænker sikkert, hvorfor jeg ikke har taget drum gun, men det er fordi, den ikke skader en skid langt væk fra. Den skader det 5-16. Ja, i headshot. Ja, den jeg skal tror, lige så meget som comeback der langt væk fra. Ja, det er derfor, jeg ikke gider tage den. Jeg vil hellere AR. Okay. Ja, det vi spiller for kite. Hallo, skriv lige kommentaren lige nu, hvis I ser den her video. Er vi snart færdige med videoen? Skriv om Laurits for at vinde eller ej. Fordi det håber jeg, at han gør, men det gør han nok ikke. Det er fint nok, fordi jeg spiller på min egen iPad, ikke? Så jeg spiller ikke på Adam. Så Jeg bruger Luca og til at lave lidt underholdning, og så filmer jeg lidt. Og bagefter så er det mig, der skal spille lidt foran. I kan godt høre det larmer. Nå, men vi laver en par to af det her, I hvor godt jeg så skal spille Fortnite. I kan godt høre det larmer, det er hvor min mor arbejder. Det går meget. Vi skal have allerede tapet ned, så derfor. Og jeg har hjulpet. Ja. Hå, jeg fik 3 kills på det der. Seriøst. Vi fik 3 kills. Vi fik 3 kills. Vi fik 3 kills. Nej, hvor er det? Nej. Nå, fuck det. Yeah. Fuck dig. Okay. Nå, vi ses. Det her, det er ikke børneunderholdning. Vi ses i næste runde af Fortnite. Vi laver en par to, så hej hej.